Hej. Hej. Vi skal bygge tal. Er du klar? Ja. Vi skal bygge nummer 48. Det var flot. 48. Tak. Nu bygger vi et, der er lidt større. Vi skal bygge nummer 629. Det er rigtigt. Tak skal du have. Nu bygger vi det helt store. Er du klar? Ja. Der er vi helt op. 3.785. Hvad har vi der? 3.785. Det var godt. Skal vi sige hej? Hej. Hej.